noget af det, der ligger vores hjerte ekstra meget nær, det er børne- og ungeafdelingen oppe på Nordsjællands Hospital i Hillerød. Vi har tit spillerne deroppe, og en gang om året samler vi også penge ind til dem. Vi havde vores spillere op til et tegneværksted her for ikke så lang tid siden, fordi børnene tegner meget deroppe. Og der blev nogle flotte tegninger ud af det, og så tænkte vi, dem vil vi gerne sælge, for de har en historie og en betydning for børnene selv til vores partner. Jeg synes, det er en fantastisk mulighed for at få lov til at bakke op omkring hospitalet deroppe. Og så er det jo altså en god idé, at det er børnene, der rent faktisk går ind og tegner nogle billeder, man kan få lov at købe. Har du købt det der? Ja. Og se, det står Josefine. Ja. Jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, de har der. De her børn her, de har det ikke let i forvejen. Ja. Vi har sådan et godt tal derhjemme, der hedder 14. Så dengang, at vi så, at de her tegninger, de var der, så uden at have set dem, så besluttede vi os for, at vi ville tage tegning nummer 14, og så ville vi give det samme i beløb, altså 1400 for den tegning. Jeg købte 4 billeder, fordi vi synes, at der skulle ligesom lidt til for at rykke noget, så det var sådan passende beløb at sponsorere med, og det gav sig 4 billeder. Og et navn heroppe? Annette. Han siger det hele, hvad det er, de går igennem, de små børn og de store teenagebørn. Og jeg tror, det er meget rammende. Hvad skal I have? Varme kage. Vi topper det også op her i FC Nordsjælland med, at alle varme drikke ude på stadion i dag, salget for det, går også ubeskåret til børneafdelingen derude. Det er meget godt. De penge, vi så giver på kakaoen, at noget af det så går til hospitalet. Det er god stil. Ja, det er godt. Det synes jeg er rigtig godt. Skål! Jeg synes, de er fantastisk sjove. Søde tegninger. De kommer til at klæde vores kontor godt. Da vi så bladrer de frem og kom frem til nummer 14, så synes vi faktisk, det var en rigtig flot tegning, Victoria, hun har lavet her på 9 år. På tegningen står der meget glad for hospitalmad og meget snart hjem. Og jeg kan godt forstå, at det er et barn der, som der er rigtig glad for at få noget mad der, men jeg kan også godt forstå, at barnet også gerne snart vil være rask og komme hjem, så derfor så valgte jeg at købe den her tegning.